Blåvand fyr i solskin og solnedgang. En solnedgang ved fyret har jeg faktisk ikke oplevet endnu. Men lad os lige prøve, om vi ikke kan få Blåvand fyr i solskin. Blåvand fyr, som faktisk hedder Blåvandshuk fyr, er Danmarks vestligste punkt og byder på ægte vesterhavsstemning. Der er 39 meter til toppen af fyret, og lampehøjden er hele 55 meter over havet. Fyret blev tændt for første gang nytårsaften år 1900 og er med til at sikre indsejlingen til Esbjerg Havn og advare mod Horns Rev, som er et rev bestående af et kompleks af sandbanker, der strækker sig omkring 30 km ud i Nordsøen. Hele området omkring Blåvand er en fantastisk del af Vestjylland og faktisk forbundet med en del historie. Langs Hvidbjerg Strand finder man f.eks. de 4 muldyrbunkers, som er opført i anledning af 50-året for befrielsen den 5. maj. Udsigten fra fyret er fantastisk, men den må vente til næste gang. Her er mine billeder af Blåvandshuk fyr. På et helt personligt plan, der betyder Vesterhavet faktisk rigtig meget for mig, da jeg har været på mange ferier derovre, da jeg var yngre. Så det er absolut ikke sidste gang, jeg tager over med kameraet.